Hvad vil det så sige at være gangsterrapper? Det bliver jeg jo aldrig. Nej. Har taget den for rødt hele livet. Er stadigvæk den samme, som jeg var. Nederst i hierarkiet. Jeg har aldrig nogensinde rigtig været til rap og hiphop. Det er ikke positivt, lækkert, opløftende. For mig virker rappen meget aggressiv med tekster om vold, druk og hår. Du skal ligesom ikke lave sjov ud af det, fordi det er ikke sjovt. De ting, der bliver sagt, det er ikke en eller anden cirkusleg, B.S. Christiansen eller Badekar. Jeg synes, at rappernes attitude mange gange kan være direkte ubehagelig. Og jeg forstår ikke, hvad al den vrede skal gøre godt for. Der er kun 2 dage til, jeg skal møde Clemens. Og jeg holder altså ved det med kærligheden. Men hvis jeg overhovedet skal have nogen chance mod Clemens, så bliver jeg nødt til at lære at lyde barsk og se lidt rå ud. Derfor har jeg fået fat på nogle af de virkelig hårde drenge. Hvor hurtigt kan du spurt fra en panser, mens en stor chef og skæber snapper sulten af dig? Det er rapgruppen MFS. De kalder sig for gangsterrapper. Hvor hurtigt kan du vende dig til livet i en celle? Din eneste kontakt er forhør og angiveligt en fælde. Måske kan de lære mig at blive vred. Altså, sådan rigtig vred. Hey. Skov. MFS. Det er nemlig sådan rigtigt, der. det er rigtigt. Jeg vil jo meget godt lige høre lidt om rap, og jeg vil godt lige høre lidt om jer, og jeg hører også i det eneste gangster sådan raps, der findes i Danmark. Det er rigtigt. I kalder jer MFS. Ja, MFS. Made for streets. Vi er jo fra gaden og opvokset der. Hvor er du født og opvokset? Jeg er opvokset der i København. Ja. Og en tidlig alder, der er blevet skubbet ud og skulle klare dig selv ude på gaden? Og meget unge alder, for en 13-14 år. Det er jo fordi, jeg havde dyb respekt for mine forældre, og det har jeg stadig også til dags dato, men jeg kunne bare ikke være sammen med dem, bo sammen med dem. Hvorfor? Det var bare for meget, det ved jeg ikke. Men så var jeg ude med vennerne og hænge ud der. Og... Jamen laver I så også ballade? Om vi laver ballade, det gør vi sgu ikke. Vi er sgu ikke ballade med, eller drengestreger, eller det der. Det er som jeg siger til dig, vi er over det. Ja. Tja, man kan da godt have sin tvivl. Men ifølge alderspræsidenten Skov, så er der i hvert fald en masse andre rappere, der render rundt og laver ballade. Der er ikke nogen, der gider støtte dem i de ting, de egentlig vil lave. Og det er det, der er problemet. Det er derfor, der er så mange, der løber rundt og laver så meget ballade. Men jeg prøver at forklare de unge mennesker, at det her, det er sgu ikke noget, I vil igennem. I gider ikke at sidde i fængsel. I gider ikke alle de ting, alle det ballade med politiet og whatever the fuck. Og du har prøvet det hele? Der følger med, det er jo sådan nogenlunde i hvert fald. Ja. Okay, det er altså ikke for sjov, de kalder sig for gangsterrapper. Jeg har haft det rimelig hårdt. Det er det, vi kan sige. Jeg har haft det rimelig hårdt. Jeg har jo bogstaveligt talt fået fingre i de hårde drenge, der er ekstra godt klædt på inde under blusen. Men jeg synes at den er hård som granit her. Hvad sker der her? Det bliver man nødt til at have på. Men du er simpelthen skudsikker vest? Ja, altid. Jeg tager den på om morgenen og tager den af, når jeg sover. Jeg ved aldrig, hvad der sker, når du kommer rundt om hjørnet. Jamen har du så mange uvenner? Jeg har slet ikke nogen uvenner. Se, nu vidste jeg, at vi skulle ind på det her, ikke? Og det var det, vi ikke skulle ind på. Det skulle vi ikke ind på? Nå. Jeg kan bare ikke lade være. Nej, jeg ved det godt, men det kan vi snakke om, hvis vi ikke har det der kamera lige i fucking flæsken på mig, forstår du, hvad jeg mener? Fordi jeg skal lige tænke på, at jeg skal også stå op i morgen. Ja. Altså, det er derfor, du ikke vil være gangsterrapper. Du vil helst bare gå hjem og lave Bubers badekar, det er 100%. Nej, det er mange år siden, jeg helst ville det. Ja, jeg ved det godt, jeg så det ikke over. Men det er jo rigtigt nok i den forstand, at sådan et gangstermiljø er ikke et sted, jeg har lyst til at være. Og de er jo vrede, de her mennesker. Rigtig rystende, rygende, rasende. Ikke stik nogen låskæber som en pitbull. Vi spurgt lad som om du ikke ved noget. For min by er en krigszone. Folk får en kugle for at ligne nogen. Hvis gaden den er mest tung, går forbi borger, der bange stiger. Det er hvad du får, når du sætter kryds ved Anders og Pierre. Og hvis du elsker hvor du er fra, homie, så lad mig se dig rap dit sæt. Sådan at du skal prøve at vise, hvordan du mener det og ligeglad. Det behøver ikke at bare aggressiviteten er der. Ja, den er der i høj grad. Skal vi prøve det der? Eller blev du bange? Eller nej, jeg vil sgu ikke en skid bange. Jamen, det tror jeg heller ikke. Det siger jeg heller ikke, du har. Der er jo ikke meget kærlighed i deres tekster. Men det er selvfølgelig heller ikke derfor, jeg er her. Nu skal jeg lære at blive en hård negl. Nu er du bandaniseret. Ja, og hvad bandaniseret? Bandana? Jamen, bandana, bande, miljø, du er i. Sammenhold. Det er et stort sammenhold, som jeg snakker om, ikke? Skal du lidt op? Ikke stikke nogen. Nu. Ikke stikke nogen. Låst kæber som en pitstol. Det er helt forkert. Jamen, jeg kan ikke. Du skal prøve. Jeg er tonedøv. Jamen, prøv. Du skal prøve. Du skal mene det. Det nytter ikke, at du siger, at du kan ikke, fordi så hvorfor fanden prøver du at disse Clemens igen? Han skal ikke fucking disse dig. Så prøver vi igen. Ikke stik nogen. Vend nu lidt til at sige så. MFS. A.
Scar, Wood, Hype, Fusions. Hør. Ikke stik nogen. Låst kæber som en pitbull. Du skal ligesom ikke lave sjov ud af det, fordi det er ikke sjovt. De ting, der bliver sagt, det er ikke en eller anden cirkuslej, B.S. Christiansen eller Badekar. Det her, det er meningsfuldt for gaden. Og men det, kom. Ikke stik nogen låskæber som en pitbull. Hvis nogen spurgte, lad som om du ikke ved noget. Du er på vej. Det var ikke det rigtige, men du er på vej. Ja, det kan jeg lide. Kan du følge mig? Det er altså lidt surrealistisk at stå her og nærmest være stolt over at få ros af en ægte gangsterrapper. Til gengæld så bryder han sig slet ikke om mit tøj. Allerede er det ekosko, du kører med, eller hvad? Altså, vi tager lige over til en kammerat og får byttet det. Du skal være lidt mere bandaniseret, og det kræver, at du har selvtillid. Du skal være lidt mere løs. Lad os komme i stå. Ja. Kan du ikke lide gangster-rap, så konverter dig. Gør vantro til tro, mens folk tænker, hvad sker der? København sker der, Aarhus sker der, Aalborg, Odense, Esbjerg, hvad sker der? Randers sker der, Kolding sker der, Roskilde, Vejle, Horsens, hvad sker der? Og hvis du elsker, hvor du er fra, homie, så lad mig se dig rap dit sæt. Jeg tror nu, vi er ved at være der. Men hvad vil det så sige at være gangsterrapper? Det bliver jeg jo aldrig. Nej. Altså, hvis jeg nu var eminent til at rappe. Jeg vil sige sådan her, seriøst, så skal man være født med fucked up forældre. Forstår du, mener? Fordi det er der, det skal starte fra. Jeg har lavet masser af ballade. Jeg har lavet derudad, altså. For hvor tidligt i stadiet begyndte du at klare dig selv? 9 år. Der klarede du dig selv? Ja. Altså med at sørge for, at du fik børstet tænder og fik aftensmad og... Først til. Det gjorde man sgu da ikke noget om 9 år. Du har da pæne tænder? Ja, det er klart. Det kan pisse, for du tænker. Det mistede jo, når jeg kører galt på motorcyklen. Mistede jeg alle tænderne heroppe. Vi ligger forrest i feltet. Ligger jeg dansk rapper over knæet, så får I med bæltet. Der er jo ingen tvivl om, at de her drenge lever et hårdt liv. Og jeg er glad for, at det er Clemens og ikke dem, der synger, at jeg skal slås ihjel. Nu skal du give den ordentlige håndtryk. Jo, men jeg har jo ikke rigtig gjort noget. Jeg har fortjener det jo ikke på den måde. Det er den respekt, der... Jamen, det gør du, når du stiller op. Nu skal du hjem og høre. Ja. Du kan ikke få os til at være til grin deroppe. Ja, det er altså lidt sjovt, at jeg nu er blevet klædt på som en rigtig gangsterrapper. Men jeg må jo skuffe drengene, for bandaniseret er jeg ikke blevet. Det er underligt at sige det, men mit liv er bare for godt. Og jeg holder ved, at ting skal gøres med kærlighed. Og så må vi se, hvor langt det holder. For nu er der ingen vej tilbage.